vise, at den fuldstændige løsning til differentialligningen y mærke plus h af x gange y lige med g af x, det er y lige med e i minus store h af x, hvor store h af x er en stamfunktion til lille h, gange integralet af e i store h af x gange g af x til x, plus en konstant gange e i minus h af x. Den differentialligning her kaldes en lineær differentialligning. Vi starter med at skrive differentialligningen op, og så får vi den knaldhamrende gode idé at gange med en funktion på begge sider af lighedstegnet. Vi kalder den funktion w af x. Vi må selvfølgelig forudsætte, at det vi ganger med ikke er 0. Vi ganger så ind i parentesen og får at w gange y mærke plus w gange h af x gange y på venstre siden. Hvis vi kigger på det her, så kan vi se, at vi har en funktion gange den anden differentieret, og så har vi den anden. Og det her, hvis det nu var den første differentieret, så kunne vi jo bruge produktreglen. Og det kigger vi på, om det er muligt at finde sådan en funktion, sådan at den differentierede giver sig selv gange h af x. Og igen får vi en smaddergod idé. Vi prøver lige med w af x som e i store hx. Og det er jo fordi e-funktionen differentieret giver sig selv. Og vi skulle jo have w selv. Det er jo en sammensat funktion, så vi har e-funktionen differentieret, som giver sig selv e i store hx, og så gange den indre differentieret, altså store h mærke af x. Og det er jo netop lille h af x, så vi får e i store hx gange lille hx. Og e i store hx, det var jo netop w, så vi får altså funktionen w gange lille hx. Og hvis vi kigger på den, så kan vi se her, e-funktionen, den er jo positiv, så betingelsen om, at den ikke må være 0, den er opfyldt. Den snupper vi så. Det vil sige, at det vi har her, det er w mærke af x. Og vi har w her, og vi kan så sætte ind. Og nu kan vi bruge produktreglen. Den ene differentierede gange den anden, plus den anden differentierede gange den ene. Så det er altså w af x ganget med y, det hele differentieret. Og så kan vi jo finde w af x gange y ved at finde en stamfunktion til højre siden. Og da w af x ikke var 0, så kan vi jo dividere med den på begge sider, så vi får, at y er lige med 1 divideret med w af x gange hele højre siden. Og så kan vi gange ind i parentesen, så vi får 1 divideret med w af x, og så gange integralet og plus gange ind på c. 1 divideret med w af x, det var jo 1 divideret med 1 af h af x. Og det er jo ifølge potensreglerne e i minus h af x. Så det kan vi sætte ind i stedet for. Og gange ind, og så får vi lige præcis det vi gerne ville vise.